Hej, det er Alfred og Høj og Anne-Maria, som er i gang med et kemiprojekt, der hedder Indblik i den organiske kemi, dannelsen af. Råolie er en flydende substans, som består af utallige carbonhydrater. Disse carbonhydrater er meget forskellige, og derfor er det vigtigt at huske på, at råolie er ikke et stof i sig selv, og derfor har ikke en formel. Det er meget forskelligt, hvordan man udvinder råolie, men i Danmark udvinder vi råolie fra Nordsøen ved hjælp af boreplatformer. Jeg vil dog ikke gå i dybden med hvordan man får råolien nu, men jeg vil dog snakke lidt om, hvordan råolien kom til. Råolien kom til for mange millioner år siden, hvor et organisk materiale faldt til havbunden, hvorefter det blev dækket af sand og sten, og hvad der nu ellers kan komme til af uorganisk materiale. Og så er det blevet nedbrudt over mange millioner år, samtidig med at det bliver presset sammen. Og til sidst bliver det til olie, men der kommer flere og flere lag af sand og sten ovenpå. Og så det er det, der gør, at olien den stadig ligger, hvor den er. Det er dog ikke al råolien, der er på flydende form. Nogle af carbonhydriderne, de er også på gasform ved den her temperatur. Og de ligger så i de højere lag, som man kan se på billedet over til højre. Det er det, som der er kendt som naturgas. Her er en lille liste over de 10 største olieproducenter i verden. Det er meget lande fra Mellemøsten, såsom Saudi-Arabien, Iran og Forenede Arabiske Emirater. Så vidt vi ved, så Danmark de ligger cirka nummer 15, så vi ligger også forholdsvis højt, men dog ikke lige så højt som andre lande. Oppumpning af olie. Råolie kan både udvindes til lands og til vands. Råolien udvindes ved hjælp af bor, som borer flere tusind meter ned i undergrunden, og olien findes i lag med flere kilometer tykke aflanger ovenpå. På grund af trykket vil olien forsøge at vandre opad. Olien bliver undervejs stoppet af et lag, olien ikke kan trænge igennem, og det kalder geologerne for en oliefælde. Lagene blev så dannet, da dinosaurerne levede på jorden, og råolien den renses sig for sand, kalk og andre urenheder, og derefter skilles eventuelle gasser fra, og den rene råolie pumpes enten i land til et olieraffinaderi eller over på et tankskib, der sejler olien i land. Rørovn er en ovn, hvor opvarmningen sker gennem et system, et eller flere parallelle, eller en rørslange, hvor igennem der er strøm, en gas eller en væske. Rørovn opvarmer udenfor, f.eks. forbrændingsgas, elektriske varmeleje. Ofte anvendes rørovn til en ophængning af damp, opvarmning af væske til en indfødning af destillation. Fraktioneret destillation. Her i Fredericia, der har vi et Shell-raffinaderi, og det er det ene af de 2 raffinaderier i Danmark, og er dermed en vigtig del af den danske energiforsyning. På et raffinaderi, der varmes ovnen op til ca. 400 grader og sendes derefter ind i bunden af et meget højt tårn. Temperaturen i bunden af tårnet er ca. 350 grader Celsius, og op gennem tårnet falder temperaturen. I toppen er temperaturen ca. 25 grader, og i bunden af tårnet fordamper størstedelen af olien, og dampene de stiger op gennem tårnet. De største molekyler får tættest i de nederste dele af tårnet, mens de letteste molekyler først får tættest øverst i tårnet, hvor temperaturen er lavest. Kun i de luftarter, der er bundet i råolien, når op til den øverste del af tårnet. Op gennem tårnet er der f.eks. 6 gulve, der er fyldt med huller. Omkring hvert hul er der et rør, som er dækket med en klokke. Når dampene stiger op gennem hullerne i et gulv, tvinger klokken dampene ned i den fortættede væske, der flyder på gulvet. De dampe, der har et kogepunkt, der er mindre end temperaturen af væsken på gulvet, vil fortættes. Efterhånden, som væskehøjden på gulvet stiger, flyder væsken ud gennem et rør i siden af tårnet. Råolien opdeles på den måde i fraktioner, hvilket vil sige dele. En sådan destillation kaldes en fraktioneret destillation, og olien kan skilles ad, fordi fraktionerne har forskellige kogepunkter. Fraktionerne indeholder molekyler af cirka samme størrelse, således at der i en fraktion kun er en af store molekyler, i den næste lidt mindre osv. Opdelingen efter molekylestørrelsen sker, fordi kogepunkterne afhænger af molekylernes størrelse. Store molekyler har høje kogepunkter, små molekyler har lave kogepunkter. Hver fraktion indeholder molekyler med bestemt antal carbonatomer. Antallet af carbonatomer og kogepunkt hænger meget sammen. Jo længere carbonkæden er, jo højere
kogepunktet. De orkaner med laveste kogepunkt vil opnå højere i distillationstonne. Jo højere sådan et ton er, jo bedre kan man adskille carbonmolekylerne. Der er temperaturforskelle viser tydeligt. Det kan være 30 meter høj. Som vi kan se, gas den har 1-4 carbonatomer i molekyler, derfor den har den laveste kogepunkt. Den har et kogepunkt på 40 Celsius. Selv efter selve destillation er der mange processer, man skal igennem, før man har sit endelige produkt. Først og fremmest er det ikke al råolien, der kan destilleres normalt. Ved normalt mener jeg, at det er under et normalt tryk. Det er de carbonhybrider med mange carbonatomer, som man ikke kan destillere normalt, fordi at i bunden af destillationstårnet er temperaturen ca. 350 grader. Men disse carbonhybrider har et kogepunkt, der er højere end det. Det man så gør, er at man putter dem i et vakuum. Jeg snakkede lidt med Jyde om, hvordan det kunne være, at kogepunktet det faldt, når ting kom i et vakuum. Og for at forklare det meget simpelt, så skal man forestille sig, hvordan det ser ud, når man zoomer helt ind. Atomer de bevæger sig altid, og for at noget skal fordampe, så skal atomerne forlade væsken. Men det bliver sværere for atomerne, hvis der er et stort tryk, fordi så skal de endnu mere fart på. Men når du så varmer ting op, så får de mere og mere fart på. Når vand når en temperatur på 100 grader Celsius, så har atomerne nok fart til at kunne forlade væsken og derved fordampe. Men hvis man nu øger trykket, så sker der også noget. For eksempel ved 100.000 bars tryk, så har vand et kogepunkt på 300 grader Celsius. Men hvis man så fjerner trykket, så kan man få vand til at koge ved minus 50 grader Celsius. Men det er dog ved et meget lavt tryk på 0,001 bar. Og det gør man så, når man skal destillere de her lange carbonhybrider, så putter man dem i et vakuum, fordi ellers så kan man simpelthen ikke få dem til at fordampe. Og når de så er fordampet, så foregår det på det samme måde som ved den normale destillation. Der er også nogle af carbonhybriderne, som bliver til gas under normal destillation. Det er de meget lette carbonhybrider, såsom butan. Men heller ikke det kan man bruge lige bagefter. Det vi fokuserer på, det er petroleum, fordi det bliver brugt som flybrændstof. Men igen er der nogle ting, man skal klare, før det er klar til at blive brugt. Først og fremmest så skal man have fjernet svovlen, men eftersom en af de andre grupper kommer ind på det, vil jeg ikke gå meget dybt med det, men jeg vil dog sige, at man fjerner svovlen, fordi ellers så vil der blive dannet syre. Grunden til, at man ikke bruger lettere brændstoffer end for eksempel petroleum i jetfly eller i fly, det er fordi, at så kan deres frysepunkt blive meget problematisk. Fordi når et fly det flyver rundt op i store højder, så vil det blive så koldt, at hvis man for eksempel bruger diesel, så er der chance for, at dieselen den vil fryse, og derved kunne flyet ikke bruge det, og det vil måske endda ødelægge motoren. Derfor er det også forskelligt, hvilke brændstoffer man bruger, alt efter om man flyver et sted, hvor der er koldt eller varmt. Da vi har destilleret olie, kom der forskellige brændstof, derfor anvendes dem også af forskellige. For eksempel gas. Da vi har destilleret olie, kom der forskellige brændstof, derfor anvendes dem også forskellige. Gas anvendes hovedsageligt som brændstof til el- og varmeproduktion, men en del anvendes til kemisk industri som råvare. Benzin bruger vi hovedsageligt til bilbrændstof, og petroleum er klar eller svag gullig væske, der bruger til flybrændstof, motorbrændstof eller opslutningsmiddel. Disse olie er brændstof for disse motorbrændstof. Olie er en tyk flydende olie med høj kogepunkt. Vi bruger olie til skib og fabrikker brændstof.